Hallo og velkommen til. I dag spiller vi paintball. Jeg er VP Jensen. Og du er på YouTube. Jeg spiller som sagt paintball. Map Herobrine. Har jeg lige fundet af. Så ja, jeg skal nu lige lukke noget hernede. Go away! Sådan. Ja. Og jeg er pisse newbie til det her, okay? Okay, det var bare ikke Herobrine. Alligevel. Eller er det? Hvordan fanden kan de allerede aktivere triple shot? Ham der. Skulle der bare pisses ned? Ja, det her map, det har jeg spillet, det er Herobrine. Et kill. I kan se over herover der er nogle kills på paintball. Også derovre der har vi også alle mine andre kills, som jeg var normalt på udover når jeg spiller en map. Og jeg glemmer helt sikkert at stoppe det på et tidspunkt. Det ved jeg bare jeg gør. Det er også fordi jeg er helt ny til YouTube. Så jeg mener det er min anden video i hovedet nu. Så ja, det er også derfor jeg ikke snakker så meget, fordi jeg ikke er vant til det. Så jeg snakker ikke så meget nu. Men det kommer nok lidt. Spawn killing. Nej, jeg vil lige have et spawn kill, altså. Okay, ved de går bare ned helt meget. Jeg tror vi vinder. Jeg tror blot hold vinder. Enderpearl. Jeg har kun et kill. Det plejer at gå meget bedre end det her. Altså jeg plejer at få sådan 11 kills. Tror jeg. Eller sådan noget. Altså hvad fanden sker der? Jeg plejer at være sådan mega syg i hovedet. Nu er jeg bare sådan. Og vi har ovenikøbet også snart vundet, så jeg får vist det dårligt at vinde, mener jeg. Det er snyd. Fordi jeg har kun fået 5. Yeah, well, that is just not going to help. Men jeg skulle se. Er det her? Skriv lige i skriv lige nede, er det her ting, som jeg kan få, hvis jeg får nok kills? Det vil jeg gerne vide. Skal vi se, om jeg har den. Men ja, man kan se, at jeg har 665 coins. I må meget gerne skrive, hvad det er, jeg skal have her i, men det skal ikke være sådan noget alt for sygt i hovedet, fordi ja, jeg er ikke så god. Helst nogle hatte, fordi det vil jeg gerne have.
De fleste, de siger, den er mere god. Den er også god, den her. Den er også virkelig god. Nej. Ikke den der. Nej, den er ikke god. Jeg tror, den er det, den jeg skal op til. Lidt nogle af de her. Jeg kan lige se den her. For de er så gode. Den er også god. Nå, ja. Jeg spiller lige et map mere. Og så lukker jeg af. Men så slukker jeg. Og så ses vi vel forhåbentlig næste gang. Og jeg tror lige ham der, han havde det der Mojang tape. Så ja. Det er sådan jeg gør det. Jeg vil godt lige vente. Så skal jeg lige slukke den. Men jeg skal jo også til den her mere end et kvarter. Så hej YouTube.